afskræmmende antiluftskudsstinger. Jeg er ikke nok hjem. Guns, guns, guns. Krig, så vi alle sammen blev slået ihjel, fordi det var altid funktionsfejl. Det var aldrig skyde den over. Helt det gode, ikke? Der er to skud, så kildt, hvad det er ønsket, at skal give fat. Det er et par søde ting, der ligger dernede i bunden i hvert fald. Lige magasin, der var så en amerikaner, der brugte en trumle.